لأنه كانوا مصرين عليه. Lidt. Jeg ved ikke, om du er god til at hænge fast på film. Men de her, de bliver jo så også bevaret her, så det bliver det lille område her. Ja. Og der vil være en sluse her, for det er den eneste adgangsvej, vi har på den her side her. Okay. Hvor folk kommer ind fra. Ja. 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 Så man måske skulle åbne, så det vil være opmærket. Det er en række for mig.
stand her nemlig.